Dengang min far fik alle de her trusselsbreve, så fik han jo også udleveret et våben til at have under hovedpuden om natten, fordi folk de truede jo med at komme og skyde ham og brænde gården af. Så det må have været frygteligt rædselsfuldt for min far bagefter. Og han ønskede jo heller ikke nogen filmfolk eller noget derud, fordi han ville ikke mindes om den tid der lige bagefter. Og han var trods alt også kun 29 år gammel. Så det var min fars juleaften med Lorentzen på gården.